Mange bruger ordet romantik, nærmest som en handelsvare. Det er nu en dum og dårlig skik, hvilket jeg skal søge at forklare. Tænk dem nu bare, at vi går omkring halvandet 100 år tilbage i vort rejseliv, sådan blot for tids fordriv. I den gamle diligence, der med vaklende balance skrumler frem af landevejen. I den milde sommerregn sidder frøkenen just fyldt af den, tugtigt rødne under hatten, samt en præst, en advokat og en køn ung kandidat. Advokaten er træt, præsten blunder let, pigen sidder ret op og lytter til den unge mand, der forstår, hvordan man skal lægge stemmen an. I den gamle diligence, der med vaklende balance, falder rejsen nemt lidt lang, fra Paris til Montserrat. Sol går ned, rejsetrætte passagerer. I en lille by i landlig fred, nyder fruens bødeseng med mere. Men efter nattens glade hvil, en ny dag man møder med et smil. Man kommer snart hinanden nær, på en sådan rejsefærd. I den gamle diligence, der med vaklende balance, skrumler frem af landevejen. I den milde sommerregn er der to, der skælms fornøjet, ser hinanden dybt i øjet. Vejen er ikke mere lang, fra Paris til Montserrat. Vognen giver et hop midt på bakkens top, præsten vågner op, og han mumler. Den er tydelig nok, se på pigens lop, de skal vise i Norge dæk. Og den gamle diligence danser op midt i Provence, i et lille slotskapel, fødes romantikken selv. Sådan er la douce France, når man tager en diligence, er Gud amor straks i gang, fra Paris til Montserrat.